Arnsbach Red er vores lidt dybere, større produkt i den forstand, at vi har med en sort te at gøre, som er fermenteret. Den hedder Shupur og kommer fra den vestlige del af Kina i en region, der hedder Yunnan. Her der er de kendte for den sorte te. Træerne bliver også meget gamle. Det her er en 100 år gammel te-træ, og så er den fra 2012 høsten. Så den har så fået de her lærede noter af skovbund og whiskyfade. Vi komplementerer det også med svampe. Vi har lakridsrod, og der er sensommerbær i næsen. Så, der er også en del af de her garvesyrer, som går ind og trækker i mundvandet. Det gør, at den passer rigtig godt til kødserveringerne. Så bøf bourguignon eller en stegt rød bøf med syrlig bærnæse samt fedtede fritter. Og ellers så de her grillede fisk med en lidt større hollandaise sauce, eller et eller andet, noget, der giver noget syre også til serveringerne, fordi det har den altså også brug for. Men de lidt større kødfyldte serveringer er rigtig gode.